For tredje gang, og måske tredje år i træk, så er udestuen blevet inviteret på smørbrød ved integrations- og udlændingeminister. Var det den rigtige rækkefølge, Kåre? Nej, det er omvendt. Det er omvendt. Udlænding- og integrationsminister Kåre Dybvad. Og det er jo så i tredje forskellige ministerium, vi har været i. Ja. Ej, det var også, du var også bolig. Tre forskellige matrikler i hvert fald. Ja. Og der har vi jo så, vi kan konstatere, at det er jo faktisk det bedste smørbrød, vi har fået indtil videre af de tre ministerier, vi har været i. Det har været virkelig, virkelig fremragende. Og vi skal jo snakke lidt om i dag om udlænding og integrationen, og vi skal tale om, den nye midterregering, og så måske lige runde Ukraine til sidst også. Men det kan være, jeg skal lægge for det plejer jo at være mit sådan faste stik i forhold til det udlændingepolitiske core. Fordi der jo, det lyder som en meget rimelig idé. Mit navn det er Mikkel Andersen, jeg er chefredaktør for Kontrast. Mit navn er Kasper Jensen, og jeg arbejder som rådgiver i en konsulentvirksomhed ude i Nordvest. Og jeg er Niels Jespersen fra netavisen Pio, den del af arbejdervægelsen, der stadig står stolt ved sin socialdemokratiske identitet. Og jeg er Søren Villemos, Weekendavisen. Og Kåre Dybvad, udlændinge- og integrationsminister. Men Kåre, og vi har jo snakket lidt om det i andet regi tidligere også, men efter den her SVM-regering blev dannet, så skete der jo sådan en subtil, men stadigvæk ganske væsentlig ændring i forbindelse med jeres planer om at gennemføre det her udrejsecenter i Rwanda. Fordi tidligere har man jo meget insisteret på, at det skulle være noget, som Danmark gik ene gang i forhold til, og lige pludselig kan vi jo så konstatere, at nu afhænger det også, selvom I tager forbehold for, at det stadigvæk teoretisk kan gennemføres af Danmark alene, så ser det ud til, at planerne nu er ændret til, at andre europæiske lande også skal involveres i det her. Kåre, en ting, jeg har undret mig over, hvem var det egentlig, der kom op med den idé? Jeg var faktisk ikke inde i rummet, så det kan jeg ikke svare dig på. Men Monique, du har hørt lidt om, hvem det var, der pressede på det i forhandlingerne. Altså, var det radikale? Jeg tror grundlæggende, at Socialdemokratiet er det eneste parti, der sådan har stået rigtig fast på ideen om at lave det ud af sende os alene, så det har jo ikke været os i hvert fald, der har gjort det. Men det ændrer ikke ved, altså, vi er i Rwanda stadig, sender folk ned den her måned, for at have samtaler med dem omkring samarbejde og sådan. Så det er ikke, fordi vi har lukket det. Men altså, jeg tror, der er en bevægelse i Europa. Og jeg kan se, USA, USA er gået tilbage på det samme spor her, efter Biden kom til, så lagde han det på is, så nu har han genåbnet planen om at lave et modtagecenter i Latinamerika. Britterne kommer til at gøre det. Jeg tror også, Europa kommer til at gøre det før eller siden. Men Kåre, jeg kunne altså godt tænke mig at holde fast i den her måde, for jeg synes, det er så fascinerende, at det er så svært at få at vide, hvem det er, der er ophavsperson til forskellige. Og jeg er jo borgerlig, så jeg sidder og tænker, hvem er det, vi skal placere skovsneglen hos af de borgerlige partier? Så skal du bare blinke to gange. Jeg ved ikke, hvem der er, hvad for nogle samtaler præcis der var. Jeg har været med til at justere, hvad mit eget parti skulle mene. Vi har sådan set stået på det samme synspunkt, som vi har været på hele vejen igennem. Men det er klart, selvfølgelig har der været forskellige synspunkter på det. Det er, hvis man har fundet med i valgkampen, kunne man jo tydeligt se, hvad variationer der er. Det er også, hvis man snakker med venstrefolk, hvad I jo sikkert også har gjort, jamen, så er der også mange af dem, som sådan indimellem har sagt, kan vide, om det her bare et bluffnummer, tror vi reelt på det. Altså, så det eneste parti, i hvert fald af de tre, måske hele Folketinget, der både synes, det er en god idé, og reelt tror på, at det kan lade sig gøre. Det har jo været Socialdemokratiet, altså. Jo, men det, jeg tænker, er, at venstrefolkene, og dem har vi jo også på Kontrast interviewet nogle af, de har jo været skeptiske, men de har da dog været støttende, trods alt, udad til, så man kunne sige, der vil jo ikke for dem være meget, nu vil de jo selv have muligheden for at kunne være dem, der sørgede for, at embedsapparatet og udmøntede det på den helt korrekte og oprigtige måde, ikke? Så jeg mener, hvorfor skulle de sætte sig? Det er jo derfor, jeg synes, det er så underligt. Hvor pokker det kommer fra, det her? Ja, men altså, jeg er sikker på, at der kommer en eller anden udsendelse af Besserwisserne, hvor det bliver forklaret, eller et særhusen, hvad det hedder? Fyraften på Kontrast. Jeg er sikker på, at I kan lave en god udsendelse med dig, Ulstrup og nogle andre, men nej, altså, oprigtigt talt, jeg synes, det er en god idé, jeg synes også, det er en god idé. Jeg synes, i Socialdemokratiets optik har det altid været bedre at have det på et EU-plan. Det er klart, det tager længere tid, men hvis ikke vi kan lave det på europæisk plan, så kan vi stadig lave det med Rwanda og Danmark, sådan som skitsen lå. Altså, så jeg er ikke voldsomt bekymret, men det kan jeg mærke, du er, Mikkel. Så jeg tænker, at der kommer en opfølging. Naturligvis er det, fordi jeg må jo sige, altså, som det er nu, ser det ud, som om det er udskudt på ubestemt tid. Og det er jo i forvejen noget, vi kan se, der kommer til at tage lang tid at implementere det her. Ikke? Og vi har en masse lande, I vil gerne gennemføre det sammen med andre europæiske lande, men
som vi også har talt om tidligere, jamen, altså, de har jo ikke noget retsforbehold, så det vil sige, at der er ret store juridiske problemer forbundet med for dem at engagere sig i noget, der minder om Rwanda-planen. Og jeg må også sige, når man følger mediedækningen, jeg er klar over, at du siger, at der er grøde ud i rigtig mange lande, ikke mindst Østrig, og der er også nogle østeuropæere, der synes, noget kunne være spændende. Men det er meget svært at se, at det ligesom bliver repræsenteret nogen steder i den offentlige debat, hvis jeg skal være helt ærlig. Men det er ikke rigtigt, Mikkel. Altså, der har været rådsmøde i går, hvor alle statslederne var nede og diskuterer. Der sendte vi et brev sammen med 7 andre lande med et ønske om det her. Altså de baltiske lande, 3 baltiske lande, Malta, Grækenland, Østrig, Slovakiet. Altså, så det er ikke kun Østrig. Specifikt i forhold til at det skulle være, der var en række krav, men altså, en af de krav, som var det, man kalder safe third country arrangement, altså at man har en udveksling, hvor det ikke er dem, der kommer først, men dem, der har størst behov som for beskyttelse. Altså, det er det, som Rwanda-løsningen går ud på grundlæggende, når man skræller alt polemikken fra. Det er nok, det er ikke de største lande i EU. Jeg mener også, der er nogle af de store lande, som realistisk set vil kunne være interesseret i det. Hvis man så den anden dag, så var Manfred Weber ude, formanden for EPP-gruppen, altså den store konservative gruppe i Europaparlamentet, at sige, at han vil have specifikt en Rwanda-løsning for EU. Han er medlem af Angela Merkels parti, altså tyske centrum-højre parti. Altså det må sige, så er man ikke ude i kanten af et lille land med nogle lidt halvskøre typer, eller hvad det er, Christian Jensen fra Politikken og nogle andre prøver at frame det. De prøver altid, alle dem, der er imod det, prøver at frame det som om, at det her det er Viktor Orbáns projekt. Altså, men jeg ved ikke, hvad Ungarn mener. Jeg håber, de støtter det, men jeg ved det ikke. Men det her, det bevæger sig ind i mainstream europæisk politik. Altså EPP-gruppen, de sidder i regering i over halvdelen af de europæiske lande. Det er ikke helt andet. Men hvis tyskerne ikke er med på det, så bliver det vel ikke til noget? Altså, hvis Tyskland er det eneste land, som ikke synes, det er en god idé, så vil de jo til sidst være nødt til også at gå ind på den præmis. Men der er selvfølgelig også andre lande, som er skeptiske. Altså, I andre lande? Jamen, der har været mange, der har været fanget. Spanien, hvis I Holland og Belgien efterspørger større handling, men jeg tror ikke, de er klar til den her løsning lige nu. Finland er også skeptisk over for det. Så der er selvfølgelig lande, som synes, det er en dårlig dag. Altså, så er der en masse, som ikke melder ud, eller som ikke siger, hvor de står hen. Og det kan der være alt muligt taktisk også. Tror du, at vi om 5 år har en fælles europæisk Rwanda-løsning? Jeg tror, altså det handler meget om, hvordan migrationspolitikken og strømmene er. Hvis vi har de samme migrationstal, som der er i øjeblikket, så tror jeg, vi har det inden for 5 år. Altså, og min bedste overbevisning er, når først EU, man kan synes meget om EU-systemet, og det går for langsomt, og det er fyldt med alle mulige uendelige diskussioner, men når man først har besluttet sig for noget, så kan man eksekvere meget hurtigt på det, fordi man har så meget volumen bag sig. Altså, da man lavede EU-Tyrkiet-aftalen, selve forhandlingen om den gik ret hurtigt. Altså, det tog et par måneder at lave en aftale, som enkeltstående er det, der har haft allerstørst betydning for europæisk migrationspolitik siden da, altså at tyrkerne holder på, nu kan jeg ikke det præcis tal, det er 1 milliontal af flygtninge inden for deres grænser. Vi betaler så også en pæn sum penge, men jo ikke noget i forhold til, hvad for nogle omkostninger der vil være, hvis de flygtninge var i Europa, både økonomisk, men også demokratisk, sammenhængskraftsmæssigt. Så jeg tror, når EU beslutter sig for noget, så går det også hurtigt. Men det er klart, at vejen til at blive enige om det med 27 lande og også åbenlyst meget forskellige synspunkter på det, den kan godt være lang. Altså, men jo flere flygtninge der er, jo mere bevæger det sig. Hvis man så ser på, man kan jo sige, at i 2022, så vidt jeg husker, så var det en forhøjelse i slutningen af året på omkring 50% i forhold til tidligere. De største tal for asylankommen, at vi har set siden 2015-16 stykker. Ikke? Ja. Det ligger ikke så højt, jeg tjekkede lige før jeg tog ind her fra januar og februar, men det er jo så heller ikke de måneder, hvor det sådan for alvor plejer og sådan at accelerere hurtigt. Men man kunne jo godt formode, at der nu efter corona og så videre, at der vil komme en massivt langt større tilstrømning her. Jamen klart, altså sidste år var der, jeg mener det er 922.000 asylansøgninger i Europa. En tredjedel af dem kommer på det, vi normalt kender som menneskesmuglerruterne, primært den centrale middelhavsrute op til Italien. Men mange af dem er også begyndt at finde huller rundt omkring. Altså Serbien havde nogle visumaftaler med blandt andet Indien, som gjorde, at der kom rigtig mange ind gennem Serbien, som så går igennem Ungarn til Østrig. Det er derfor Østrig sidste år havde 110.000, hvilket jo er, altså det er svært at sådan, når man siger 110.000, så lyder det jo som sådan prisen på en brugt bil eller sådan noget. Men altså 110.000 flygtninge er for administrationen, for lokalsamfund, uoverstigeligt antal at skulle
holde styr på. Altså, det er virkelig, virkelig mange. Det svarer til, hvis vi i Danmark havde, altså befolkningsmæssigt, det øst er lidt større end os, men det svarer til, hvis vi havde omkring 80.000. Og så man siger, hvad vil 80.000 flygtninge svare til? Jamen, det svarer til en gennemsnitskommune, som Gladsaxe eller Køge, skulle tage 800 flygtninge. Det vil sige, finde bolig, undervisning, faciliteter til dem, sørge for, at de fik et job. Det, altså, det siger sig selv, at det er en ekstrem stor opgave. Så østrigerne og mange andre er jo i protest over det, selvfølgelig. Det vil vi også være, hvis vi var i deres position, og kræver selvfølgelig også større handling og går til opgaven med meget større aggressivitet, end man måske har gjort tidligere. Jeg mener også, de gang med at indføre noget samarbejde med Bulgarien, hvor der er en del, der kommer igennem, hvis jeg husker rigtigt. Ja, altså østrigske kansler var nede på grænsen mellem Bulgarien og Tyrkiet for nylig, og har været med til at se på, hvordan kan man styrke, altså det hegn. Der er et hegn mellem de to lande, men der er ligesom vokset træer op igennem det. Mm. Altså, så det har sådan lidt et præg af at være forfaldende. Og der tror jeg, at Bulgarien og Østrig, Østrig og Rumænien har et udstående nu, fordi Østrig er blokeret for, at de kan få lov til at komme ind i Schengen som fuldgyldige medlemmer, og derfor så tror jeg, østrigerne prøver på andre måder ligesom også at sørge for at holde en god relation til dem, og det er blandt andet ved, at de understøtter deres grænsebevogtning. Jeg har jo i regeringsgrundlaget har jo nævnt, at hvis der kommer en meget stor tilstrømning, så vil I tage nogle konkrete tiltag i forhold til at mindske tilstrømningen. Kan jeg få det til at være... Vi har snakket om det ikke engang før, men jeg er altid lidt nysgerrig efter, hvad er det for nogle konkrete tiltag, som I overvejer der? Nå, men der er flere ting. Altså grænskontrol er selvfølgelig en af dem. Så har vi diskussion omkring det, man kalder nødbremsen, altså asylnødbremsen, hvor man inden for EU-systemet ligesom kan frelægge sig ansvaret for en del af dem, altså sende folk tilbage. Men jeg vil sige lige nu, og det er forunderligt, fordi i 2015 var det jo meget tydeligt, at der var rigtig mange, der ville til Sverige. Men lige nu går de ikke nordover, når de kommer ind i Tyskland. De går mod nordvest. Altså Belgien og Holland, to lande, der har taget hver sidste år omkring 40.000. De er så lidt større end os. Men stadig, hvis man tager Belgien, som har dobbelt størrelse, og også befolkningsmæssigt, så svarer det alligevel til, at vi fik 20.000, som er nogenlunde svarende til 2015-tal. Altså, så der er et pres, der går en anden vej. Det går ikke nordpå til os og Sverige og Norge, som det gjorde tidligere. Men det er klart, at hvis vi kommer derhjemme, så er der jo en række af de regler, der er inden for EU, som vi vil tage i brug så hurtigt, som vi overhovedet kan, for at undgå, at vi får for mange flygtninge i forhold til, hvad vi kan håndtere. Men altså, jeg vil sige, sidste år havde vi... sidste tal, jeg fik, det kan godt være, det var 21-tal, så i virkeligheden, der havde vi givet asyl til 1.100, og vi havde repatrieret 450. Altså, så det giver en mango på... 600-700. Det er på et niveau, hvor vi absolut godt kan være det bekendt. Ja, det ironiske er jo, så kunne man jo selvfølgelig anføre, at vi jo faktisk teknisk set har taget omkring, hvad, 30.000 ukrainske flygtninge, der jo nominelt faktisk også figurerer statistisk set som værende ikke-vestlige, hvis jeg husker rigtigt. Jamen, det er ikke-vestlige. Men jo, som så ikke ja. Bliver men det er ikke de facto betragtet. Nej, det må man jo se. Ikke Stormellemøsten. Nej, det er ikke Stormellemøsten. Ja, nu er jeg... Selv Stocklund kan ikke få Ukraine til at passe ind i Stormellemøsten. Nej, det kan ikke. Nej, oprigtigt talt. Altså, ukrainerne er en vild gruppe på den måde, at de ikke passer ind i vores statistik. Der er nogle ting, der passer med ukrainerne, som har passet med alle andre flygtningegrupper. Altså for eksempel, når de kommer, så er der rigtig mange, der kommer med den forudsigelse, at det her det bliver løsning på vores arbejdskraftproblemer. Og at de kommer til at være meget højt uddannet og specialiseret alle sammen. Og så viser det sig selvfølgelig, når folk kommer, at det er de ikke, fordi det er folk jo generelt ikke i mange af de lande, man flygter fra. Så det har passet. Det har også passet, hvad jeg blev overrasket over for nylig. Vi har lige fået tal, hvor de har lavet en stor spørgeskemaundersøgelse blandt en del tusind af de flygtninge her. Altså, der er ret mange, der forventer at blive her. Altså, på de nuværende tal er det cirka halvdelen af ukrainerne, der regner med at blive i Danmark efter krigen er slut. Altså, og det havde jeg faktisk ikke regnet med. Og jo yngre de er, jo mere har de lyst til at være her. Ikke? Så folk i 20'erne er det. 2/3, der forventer at blive i Danmark. Og det, altså, det er jo et andet perspektiv, end det vi normalt, eller sådan det sidste års tid, har gået og kigget på. Ikke? Altså. Men det matcher vel altså, flygtningegrupper meget godt. Altså, det er også noget, jeg synes, at man har jo nogle gange manglet debatten omkring for eksempel flygtninge fra Syrien. Altså, mit indtryk er jo klart, at det er jo folk, der kommer for at indvandre, og det er jo ingen kritik af dem, jeg vil gøre det samme i deres situation, men det bliver i den offentlige debat behandlet meget som om, at det er flygtninge, de vil gerne have beskyttelse, og så vil de hjem igen, når der er fred i deres land. Men det er faktisk ikke min oplevelse. Det er, at det er i høj grad mennesker, der gerne vil have en fremtid i Danmark. Ja, ja. Altså, og man kan sige, beskæftigelsesmæssigt går det meget fornuftigt. Kvinderne er der. Altså, ja, det er også mit indtryk. Altså, kvinderne har vel, jeg tror, det er 43%, og mændene 55%, der er i arbejde.
hvor man kan sige... Er det dem, der kom i 2022? Ja, altså du siger inden for et års tid. Det er jo, hvis vi sammenligner nu... Det er højere end pakistanere efter 40 år. Ja. Nej, pakistanerne er ved at være, men syrerne er 21% for kvinderne i Danmark. I Danmark Statistik, det er de tal, jeg anvender. Jeg ved, du har nogle andre kår, og for mændene er det nogen af 40. Efter 8 år. For at sammenligne med de 43%, det svarer til, altså der er hele syrgruppen, både dem, der har været her mange år, og dem, der har været her siden 2015, de har 29% for kvinderne. Altså, så der ligger også nogen, der har været her i 20-30 år, ikke? Men altså, det er klart markant, at de er gået frem. Noget af det skyld selvfølgelig, det når jeg spørger erhvervsorganisationer, så er der også nogen, der siger, jamen, der er også medlemsvirksomheder, som tager dem sådan i mere solidarisk, man siger, af hensyn til, at de vil støtte Ukraine. Så er det en måde ligesom også at tage nogle medarbejdere, som måske ikke altid er helt på omgangshøjde. Men mit indtryk er også, at der er en meget stor del af dem, som er... vant til at, også kvinderne er vant til at have et arbejde på den måde, som man har et arbejde i Danmark, og har nemt ved at komme ind. Altså, der er jo meget få af dem, der taler andet end ukrainsk. Det er en relativt lille gruppe, der taler engelsk, for eksempel. Men de formår alligevel at komme ind nogle steder. Har du nogen idéer om, hvad gennemsnittet sådan aldersmæssigt er, i forhold til dem, der er kommet? Jeg ved, jeg har tallene. Altså, mændene er selvfølgelig meget højt. Det er næsten kun folk over 60, der er kommet. Jeg kan ikke huske, jeg har tallene liggende derinde sted, så er der jo 40% børn, ikke? Okay. Det er mest kvinder, og så mange børn. Altså dernede, hvor mine drenge går i skole, der har de sådan tre ukrainerklasser øverst op, ikke? Altså som på skolen der, som er, de passer lidt sig selv, de bruger samme legepladser og spiller fodbold og sådan noget, men de har deres egen undervisning, kører det på deres egen måde og sådan noget. Og der tror jeg også, det er da også en fremadrettet den diskussion, vi skal have omkring, hvis der alligevel er en meget stor del af dem, der gerne vil blive her, skal vi så også til at se på, ikke at gøre det, som vi har gjort hidtil, som er at sige, de skal være et stykke tid, og det er vigtigt, at vi ikke blander det for meget sammen, men sige, ligesom man har gjort med de fleste andre grupper, jamen, må det ikke, vi skal prøve at se, om ikke de også som udgangspunkt skal lære dansk, og blive en del af vores samfund. Skal vi lære dansk, hvis vi skal blive her? Den tilgang, der har været, det som vi også er blevet bedt om, af den ukrainske ambassadør, har været at sige, pas på med at skubbe for meget på, fordi der er også en krigsindsats, som er vigtig at opretholde. Og det er vigtigt, men det her, det er vel paradigmeskiftet. At der er en sammenhæng, hvor dem, der også er i krig, føler, at har en fornemmelse af, at man kæmper for noget. Ikke? Altså. Men er det ikke også et paradigmeskiftet, som man kalder det i sin tid? Paradox. Jo, klart. På den ene side vil man gerne have skubbet igen. Folk ud, og så samtidig så lærer man dem så ikke det, som der skal til, hvis man bliver. Det er klart, det er en skidsvær balance, fordi hvis man ved, at mange bliver, kan det jo også virkelig dumstedet alligevel at insistere på, at folk skal hjem igen, og for eksempel ikke lære dem dansk, fordi man regner med det. Altså. Men man kunne vel godt politisk indrette ting. Altså, jeg tror, selvom der er en del, der antager, at den her krig kan vare en del tid endnu, så kan man vel godt antage, at den vil være afsluttet inden for en overskuelig overrække, og at det faktisk ville være muligt at hjemsende folk inden da. Altså, uanset om de så ellers har lyst til det eller ej, som jo har været de krav, som man... i hvert fald har forsøgt at stille til alle andre flygtningegrupper i historien. Eller efter paradigmeskiftet, mener jeg. Men det er... nu er det en anderledes gruppe, fordi det er på nogle andre vilkår, der er særlov for dem. Så de falder ikke helt ind under det samme. Men i princippet, altså, så er det... Eller det er vores udgangspunkt, at folk selvfølgelig skal vende hjem. Jeg tror, der vil være en del ukrainere, som vil kunne søge på de forskellige erhvervsordninger, der er til den tid. Altså vil være så relativt tæt knyttet til vores arbejdsmarked, at det vil give mening for dem. Men det er jo, det har de jo mulighed for. De har også mulighed for, hvis de flytter hjem til Ukraine, at komme her på visum gennem den aftale, som Ukraine har med EU. Så det er ikke fordi, altså modsat for eksempel lande i Mellemøsten, hvor der er en langt mere restriktiv adgang. Så det er ikke, der er masser af ukrainer, der før krigen startede arbejde i Danmark. Vi havde 15.000 boende, så det vil de jo også stadig kunne komme på, hvis det er det, de er interesseret i. Og så fylder det jo op i mange, de spiller en positiv rolle i mange lokalsamfund ude vestpå i Jylland. Altså det er jo kommuner som Lemvig og Struer og så videre, hvor der er rigtig mange ukrainere, hvor det virker til, at de også passer godt ind i den kultur, der er.
man må sige, relativt nøgter, når man kigger på statistikken, og det er jo selvfølgelig for folk, der ikke er kommet som krigsflygtning, men vi har jo ret gode data for dem, der er kommet som primært arbejdskraftmigranter tidligere, ikke, og under almindelige visumordninger. Altså, men der er det jo en gruppe, som næsten er, altså hvis man skulle udnævne nogen til at være mønsterindvandrere, så skulle det vel nærmest være nordmænd, hollænder og ukrainer, ikke? Altså deres, og tamiler også. Tamiler også, ja, og vietnameser kunne man også nævne, ikke? Men altså, det er jo, kriminaliteten ligger under det danske niveau. Beskæftigelsesfrekvensen mener jeg faktisk samlet. Kvindernes lidt lavere, men mændenes lidt højere, ligger enten på niveau med, jeg kan ikke huske, om den er lidt højere, men meget tæt på den danske, ikke? Hvor de fleste andre MENAP-grupper ligger omkring 20-30% under for mange vedkommende. Så det er jo en ret, altså velvidende, at der er to forskellige grupper, flygtninger og arbejdskraftmigranter, så er det jo en ret vellykket historie ellers. Ja, bestemt. Altså, men det bliver spændende at se. Altså, men jeg er jo ikke krigsekspert, modsat andre her med bordet, så jeg ved jo ikke, hvordan krigen udvikler sig. Men det er klart, jo længere tid det tager, jo mere presser det sig også på at sige, hvad så hvis man ender med at være her 3 år sin skoletid? Jamen, hvornår begynder det at blive formativt for en, ikke? Altså. Ja, men så går vi til næste emne, som jeg, Niels Jespersen, vil debattere med. Og jeg vil jo starte med at citere en dansk borgerlig midterpolitiker, og måske parafrasere lidt, omskrive det og sige, at de socialdemokratiske sejre, de har jo slået verden med forbavselse og beundring, som har ført til noget, man i det borgerlige Danmark kan karakterisere som et sted mellem kapitulation, samarbejdspolitik, kollaboration, måske. Men Socialdemokratiet, det er det suverænt største parti i Danmark, og det er du nok meget godt tilfreds med, Kåre. Så hvis vi skal finde det problemet i det her, altså jeg publicerede for lidt tid siden en analyse i Netavisen Pio, som argumenterer for, at noget af det, der har været med til at gøre Socialdemokratiet stærkt de sidste årti, det har været den her kombination af det, man kan kalde viljuismen, som er nogle ex-SF'ere, en ideologi, de ligesom udvikler tilbage i 90'erne, som handler, 0'erne, som handler om, at man på venstrefløjen skal tage udgangspunkt i det store arbejdende flertals syn på verden og deres værdier, og det kan virke utroligt i dag, at det var originalt dengang, men det var det faktisk. Og det er så kombineret, kan man sige, med Socialdemokratiets historik og gennemslagskraft, har faktisk givet en ret sådan stærk potent fortælling omkring, hvad det vil sige at være socialdemokrat de sidste 10 år, kan man sige. Ikke? Der har været en idéudvikling, især fra 15 til 19, som du bidrager til, og så kan man sige, fra 19 til 22, så havde man i høj grad måske sådan eksemplets magt. Altså, der blev ikke skrevet så meget, men det, at Socialdemokratiet regerede og gennemførte sine naturprojekter som Arnepension og så videre, det gjorde nok, at for rigtig mange danskere, som ikke fulgte så meget med i politik, de havde en instinktiv fornemmelse af, hvor ligger Socialdemokratiet. Og nu har vi så den her midterregering, som tror mange af os måske synes nok fungerer lidt mere på Socialdemokratiets præmisser end altid på Venstre Koncert, på Venstre Moderaterne, det er i hvert fald din linje, Mikkel. Men hvad, er der ikke en risiko for, at Socialdemokratiet nu, hvor mange af de her ex-SF'er, de spiller faktisk ikke den samme rolle i Socialdemokratiet længere, de er ikke kommet med på ministerholdet, mange har også fået jobs alle mulige andre steder, folk som dig, der plejede at skrive bøger, plejede at blande dig i den politiske debat, det kan jo godt være, du gør det igen, det gør du for eksempel her. Men det er jo måske lidt sværere at baske med vingerne i en midterregering. Altså, er der ikke en risiko for, at Socialdemokratiet det igen måske bliver lidt det her parti, som man ikke rigtig har en fornemmelse af, hvor står henne? Nå, men det er klart en risiko. Jeg tror, for denne her regering er opgaven også at sørge for, nu har jeg jo nogle meget faste og systematiske opgaver her, blandt andet at diskutere europæiske modtagelsescenter og sådan noget med folk som jeg er. Men udover det mener jeg, at vi har en fælles opgave som minister for os at fortælle, hvad det er for en ting, man får med den regering, også på en mere. Altså, men nu siger du regeringsopgave. Hvad med Socialdemokratiets? Eller dig som Socialdemokratiet? Det er også Socialdemokratiet. Det er min holdning som socialdemokrat, at der er nogle ting, som er socialdemokratisk politik, som kan gennemføres med den regering, men som aldrig ville kunne være blevet gennemført med venstrefløjen. For eksempel, og som jeg mener mest oplagt, en oplægning af vores uddannelsessystem på en måde, hvor at vi kommer væk fra den der nuller-filosofi, som har domineret i rigtig mange år i dansk uddannelsessystem, og kommer tilbage og fokuserer på, hvad er opgaven for folkeskolen. Kan du bare redegøre for den nuller-filosofi? Nå, men sådan en idé om, at vi skulle sidde i sådan nogle farvede sækkestole, og så tænke en masse gode tanker, og så på et tidspunkt, når vi så havde tænkt rigtig længe, så kunne vi sende tegningerne til Kina, og så kunne de producere et andet produkt, som vi så kunne leve af. Ikke? Altså, hvis lokum går i stykker, så ringer vi til en fra Rumænien, der kommer og laver det. Altså, jeg tror,
Den der, det er ikke Moderaternes udlændingepolitik, du en til en udlægger der. Nej, det er den, nej. Nej, det mener jeg faktisk ikke, det er. Til uddannelsespolitik. Men nu søde vi gæster. Nej, det synes jeg ikke, det er. Og jeg tror, der er en bred erkendelse af, at det var forkert at gøre det. Jeg tror bare også, der er et behov for at få fokuseret fokus tilbage på det, der var for eksempel folkeskolens opgave. Sørg for, alle folk, der går ud af den, kan læse og regne og skrive. Sørg for at tage et opgør med den kæmpe store sociale arv, som der er. Som ikke handler om, altså dengang Bent Hansen skrev Velstand uden velfærd, der var den laveste gruppe i hans bog i 1969, det var ufaglærte. Altså folk, der arbejdede i landbruget, folk, der arbejdede på fabrik som ufaglærte. Det er ligesom den laveste gruppe, den som var sværest, hvor børnene havde ringest mulighed. I dag har vi en kæmpe gruppe, der er helt udenfor, som hvis forældre aldrig har nogen arbejdserfaring, hvis bedsteforældre aldrig har været på arbejdsmarkedet. Den eneste måde, man kan bryde den cirkel på, det er jo ikke ved at sige, du skal have en akademisk uddannelse, det er ved at sige, du skal lære at gå på arbejde. Altså, og den opgave, mener jeg, er grundlæggende altså en uløst opgave, som Socialdemokratiet skylder at levere på, og som jeg mener desværre også efter at have lavet gode resultater med venstrefløjen i den periode, vi havde en rene S-regering, mener også, at venstrefløjen nogle gange flakker i blikket, når det er, at vi kommer til de konkrete ting, hvordan vi sørger for, at folk rent faktisk kommer i arbejde, at sørge for, at man kan bryde en social arv, ikke ved at skulle studere i meget lang tid, sådan som dem, der laver rapporterne osv. selv har gjort, men ved at få noget konkret erfaring, som gør, at man har en chance. Altså, for det er jo det, det handler om. Altså, det handler ikke om, at folk skal være noget stort. Det handler bare om at få den grundlæggende chance for at få et godt liv og en fast indtægt og så videre. Og der mener jeg, at den her regering har noget at levere. Altså, jeg mener også, at der er nogle andre områder, hvor vi har super meget at komme med i forhold til afbureaukratisering af den offentlige sektor, hvor jeg synes nogle gange, det er de små partier i Folketinget, der beder om særregler, beder om en masse ting, der gør det bøvlet og udleve det for kommuner, for uddannelsesinstitutioner og så videre. Og der tror jeg, det, at man har et flertal, som også godt kan stå nogle dårlige sager igennem, for ligesom at skabe en offentlig sektor, som er fri for det store byråkrati, som bliver bygget op. Det tror jeg, det kan ligesom komme et stykke af vejen. Altså, så det vil sige, jeg synes, der er noget sjæl i det, som jeg måske heller ikke har været god nok til at fortælle om, men som jeg mener, man kan lave, som ikke man kunne lave med de andre. Og så vil jeg sige, i forhold til ja, SF og hele den del, altså, det er jo rigtigt, at den der, det var SF, der tog, jeg tror, de havde Magnus Marsdals bog, det var sådan, altså, og det er i dag, når man læser FRP-koden. Ja, i dag jeg ved, Søren havde tilbage i 06. Men i dag virker den jo ordinær. Der bliver nødt til at være nogen, der redegør Magnus Marsdal skrev, ja, du tager den så. Om hans tese var, at det var dengang, hvor alle på den centrum-venstre store spørgsmål, det var, hvad kan man gøre ved højrepopulisme? Hvordan kan man bekæmpe den? Og hans bud var så, at man skulle revitalisere klassepolitikken og tale om økonomisk omfordeling. Og hele udlændingsspørgsmålet var, skyldes egentlig bare, at man ikke taler op om klasse? Altså, som så bare tale om, her, vi sender nogle penge til jer, så er de pludselig ligeglade med alle mulige indvandringsproblemer. Det er den negative udlægning. Det, man kan sige, den havde for sig, var, at den for første gang sagde, vi bliver nødt til at forholde os til, at der er nogle mennesker, som bor i udsatte boligområder, eller som bor i parcelhus og kører amerikanerbil, som mener noget andet, end vi gør. Det er den venlige udlægning. Ja, det er den venlige udlægning. Men det var bare virkelig grænseoverskridende dengang at sige, nå, folk, der stemmer på FRP i Norge, eller som stemmer på Dansk Folkeparti i Danmark, det er faktisk helt almindelige mennesker, som har nogle rimelig reelle problemer, som vi bliver nødt til at forholde os til. Det, som jeg mener, Socialdemokratiet befrugtede den idé med, var jo at kombinere det, altså ikke at sige, udlændingepolitikken er sådan en flue, der skal viftes væk, men at sige, at udlændingepolitik er noget, vi bliver nødt til at forholde os til, med vores eget bud på, hvad man skal gøre ved den. Så, og det synes jeg stadig, der er meget tilbage af. Altså, når folk siger til mig, at du har skrevet bøger om udkant og om uddannelsessystem og sådan noget, er det ikke bare helt væk nu? Eller sådan, så er sådan lidt, nej, jeg tror faktisk, det var sværere at gennemføre det med venstrefløjen, noget af det, som jeg har forsøgt at sætte på dagsordenen. Altså, Men Kåre, hvis man sådan ser det sådan udefra, meget groft skitseret, ikke, så kan man sige, at jeg synes, der var en, uanset om jeg var uenig i meget, så var der jo en prisværdig klar politisk fortælling, som dybest set var, at Socialdemokratiet i nogen var rykket værdikonservativt, altså eller mod højre, ikke? Men til gengæld tilbage mod en sådan en klassisk venstreorienteret fordelingspolitisk fortælling på økonomipolitikken med sådan arbejderistisk kant. Ikke? Nu var det blevet Arnes tur, nu var det ham, der skulle belønnes, og nu var det ham, der skulle have noget tilbage. Når jeg kigger på den her regering, og det var jo et opgør med det, vi så under Thorning-Corridoren-tiden, ikke? Altså, hvor man havde den her nærmest afpolitiserede nødvendighedens politik, som ligesom var, at der var nogle nærmest objektivt konstaterbare emner, som var ligesom de største og vigtigste, som det var nødvendigt hinsides politik at adressere. Og når jeg kigger på det nu, så er jo sådan, og det er ikke fordi, jeg er sikker på, at du kan nævne masser af eksempler på alle mulige ting, som stadigvæk flugter perfekt med alle de ting, du har skrevet i dine bøger. Men når jeg kigger på det nu, så synes jeg jo, at den kant er væk.
Altså, når jeg læser regeringsgrundlaget, når jeg ser regeringen, så ser jeg jo sådan ligesom korridorens spøgelse gå igen i baggrunden hele tiden. Ikke? Som en, der siger, prøv at, der er faktisk helt hinsides, hvad der er af venstre og højre, så er der noget, som vi sådan kan blive enige om, at det, som er det, der er det rigtig vigtige. Der er nogle ting, som vi simpelthen kan mødes om, altså, hvor man nærmest sådan forsøger at afpolitisere det her rum, og det synes jeg, der er et... Altså, den fortælling, og det tror jeg ikke, jeg er alene med at have den fornemmelse, altså den synes jeg er et radikalt og meget markant brud med det socialdemokrati, som man så indtil valget, dybest set. Det er måske det, som sådan overrasker mig mest. Det er, at hvis jeg skulle være meget ond, kunne man godt sige lidt, men er det Lykke, der jo altså igennem længere tid har været meget begejstret for den her nærmest opløsning af politiske blokke og sige, jamen, det var sådan noget, vi havde tilbage i det 20. århundrede, det er mega gammeldags. Nu kigger vi på, hvad der er nødvendigt og ansvarligt, og så gør vi det, ikke? Altså, det synes jeg, der er noget meget andet, end hvad vi så før. Må jeg knytte en kommentar til, inden du får... jo, altså, der vil jeg jo bare på vegne af Socialdemokraterne... Vi har en socialdemokratisk minister, og alligevel sidder du og forsvarer Socialdemokratiet, Niels. Nej, jeg vil bare lige sige, at altså, det synes jeg også er en meget stærk fortælling især i medierne, men jeg oplever altså også, at der er i Socialdemokratiet ret stor forståelse for, at de giver mening også på socialdemokratiske præmisser at lave den her regering. Så jeg synes, at jeg vil også godt anerkende dine pointer, Kåre, men jeg så også synes, Mikkel har også ret i det her med, at altså, nogle gange så er det stærkt at have den her fortælling, fordi det gør, at man instinktivt kan orientere sig om, hvor stort parti man kan sådan hurtigt ligesom plukke sig ind i dets fortælling. Altså, vi har andre partier, der måske lidt består af en formands karisma og så sådan topladets karriereambitioner. Men det er som om, at der har været en fortælling i Socialdemokratiet, som jeg tror, man skal tænke over, det er meget journalistagtigt, at man går op i, at partiet skal have en fortælling, fordi måske vælgerne er lidt mere ligeglade. Ikke? Men det, ja, hvordan fastholder man den? Men vil du også lige, inden vi, Kåre, kan få skyde igen? Jeg vil sige, der er relativt få mennesker i Danmarks historie, der har fået en isme opkaldt efter. Der er Rendal, rendalismen, og så er der korridonisme. Jeg kan ikke komme i tanke om andre. Ja, Grundtvig. Ja, grundvis. Den er der også, ja. Den er vel nærmest død nu. Som Eganter Skov sagde, han sagde, at grundvigianere, der findes kun grundvigianere, der får løn for at være der. Ikke? Det, så den er vel ved at være ude. Det er men, så også mange. Men generelt, det der kendetegner de her ismer, det var vel egentlig, at deres, det var deres fjender, der kaldte dem det. Ikke? Altså Rendalismen, det var vel et andet ord for fascismen. Ikke? Og så korridonismen, det var også noget, som fjenderne altså betegnede den. Vil nogen bruge korridonisme, når den her regering har siddet de her næste 3-4 år lang tid, I nu holder? Vil det skældsord simpelthen forsvinde ud som sådan et tierlevn? Det ved jeg ikke. Nu sidder han jo på Børsen og har jo stadig en meget konkret rolle. Vi ved godt, hvad korridonisme betyder. Ikke? Men jeg synes, der er nogle grader af forskel i det. Og for mig at se spørgsmålet om... Altså, spørgsmålet om, hvordan man fører en folkelig politik, for det er jo det, du har som udgangspunkt i det spørgsmål, du rejser med, i den analyse, du lægger til grund for det, det er ligesom at sige, hvordan fører man en politik for dem, som har et rimelig almindeligt job, som typisk bor i lokalsamfundet, så forstad et eller andet sted, som har børn, der går ned i håndboldhallen osv. Og der synes jeg, når jeg ser på dem, der er i min valgkreds, altså, det er jo, jeg var til julebryg i Jyderup, hvor de... åbnede, de fik julebryg, de har sådan, for at lave sådan en specialbryg, til at lave sådan et julebryg, og så var vi nede i den gamle rådhushal, og dem der var der, det var venstrefolk, dem der var erhvervsforening, og så kom der en masse socialdemokrater, og så vejer der, og så gik ham formanden for erhvervsforeningen, der er venstremand, op og sagde, han var stolt over, at der sådan var kommet en minister til deres julebryg, og det synes jeg var dejligt også, fordi det var valgkamp, og så fik, altså, men det tror jeg bare, det tror jeg ikke, man havde gjort, hvis det havde været på Nørrebro, og det var en alternativist, der var formand for en forening, der holdt noget der, altså, og der tror jeg, der er en eller anden samhørighed på et meget konkret plan mellem folk, der tilhører Venstre, Socialdemokratiet, måske også Moderaterne, altså som ikke findes udad til Venstre hos os. Altså hvor det er mange af de samme vælgere, mange af de samme mennesker, der er medlemmer hos os, som stemmer på os. Og der kan man sige, set fra Jyderup-hallen, der tror jeg bare, der synes man ikke, Venstre er et stort problem, som nogle af de måske mere tossede forsætter kommer ud fra venstrefløjen. Altså. Men Kåre, det vi spørger om, er jo ikke det, den folkelige forankring. Det vi spørger om, det er den der... fortælling, som står i modsætning til den der konkurrencestatslogiske korridonisme, hvor det var, som jo er kendetegnet ved ord som nødvendighedens politik osv. Som Gordon faktisk ikke selv brugt. Nej, det ved jeg godt, men han kaldte det ikke sig selv korridonist. Altså det, nu taler vi om, at det, at den moderne, det socialdemokrati, som du også selv kom frem i, det var jo opstod jo som en modfortælling til den her
udgave af socialdemokratismen. Jeg synes, der er nogle forskellige... Altså, det er klart, indgangen til det er forskellig. Altså, vi gik til valg på at lave en midterregering. Vi gik til valg på et program, som var orienteret mod, kan man sige, altså folk, der har et relativt almindeligt job, som bor i en mellemstor by. Altså, vi gik til valg på en stram og også en skærpet profil på udlændingepolitik, på skattelettelser i bunden, på decentralisering. Altså, det var nogle af de ting, som vi ligesom lagde frem, og det er det, vi også kommer til at levere på i forhold til det program, der er, hvor man siger, Kordon var for mig at se en optakt, hvor man lovede en masse ting. Man lovede at bevare efterløn, man lovede at bevare dagpengene. Man sagde, at nu skulle man arbejde 12 minutter, der skulle være betalingsring, der skulle være en masse ting. Og når man så kom ind, så ændrede man meget af det, og så skulle man bruge meget hurtigt en ny fortælling, og det blev så den om nødvendigheden. Altså, og det synes jeg er to forskellige forløb, som ikke har meget til fælles. Hvis vi tager løftebrudstingen ud, så er det vel så kernen i koalitionismen, er vel, at det er finansministeriet, der styrer tingene, og så er Socialdemokratiets job, det er så at stå og forsvare, hvad finansministeriet finder på. Og det er vel mere eller mindre SVM-regeringen vil gøre på den økonomiske politik, er det ikke? Nej, det synes jeg ikke, det er. Altså, jeg tror ikke, for eksempel top-top-skat er noget, som Finansministeriet ligesom har fostret. Jeg tror også... Jamen, er det vist Lars Løkke, er det ikke det? Jo, men det er faktisk et godt forslag, hvis jeg vil. Dengang... det er ham. Altså, vi havde jo, apropos 2011-valget, havde vi jo millionærskatten, som vi kunne nutte så... Måske er det lidt mere end en millionær, men dog alligevel op i den liga der, ikke? Altså... Nej, men det er da rigtigt nok, det er rigtigt, at selvfølgelig skal man hele tiden holde øje med og sikre sig, at når man kommer med noget, så har man de rigtige begrundelser for det, så er det ikke motiveret. Så det er motiveret i hvert fald et samfund, du gerne vil hen imod, og hvordan du gerne vil lykkes med det. Du kan ikke alene motivere ting politisk ved at sige, at det er en nødvendighed, eller det der et eller andet. Altså, det er jeg fuldstændig enig i. Altså, og du kan heller ikke, altså, du bliver nødt til at tænke tingene igennem, og så sige, hvad er det for et samfund, vi grundlæggende ønsker at skabe med det, og den begrundelse kan måske have virket svag i nogle af diskussionerne, det medgiver, men jeg mener sådan set, på rigtig mange af de ting, jeg har haft noget at gøre med i hvert fald, der har det ligget nede bagved, uanset om jeg så måske ikke har fået kommunikeret det godt nok på det. Altså, men det skal der være, ellers så ender man i sådan en systemlogik. Altså, det er farligt selvfølgelig det. Hvis man ser bort fra det med, at man kan sige, at der er sådan den her fortælling om en brændende platform, som det er nødvendigt med den brede samling for at løse nogle presserende akutte problemer, både naturligvis udenrigspolitisk, men også i forhold til velfærdsstatens fremtid, som Mette Frederiksen også har argumenteret for i en række interviews her for nylig. Hvad er, altså, nu ved jeg godt, at det kan sagtens, som Niels anfører, det kan jo sagtens være, at det med fortællinger, det er sådan noget, som journalister og alle mulige andre går op i, at man sagtens kan klare sig uden. Men er der egentlig, altså hvad vil være elevator pitchen for den her regering, hvis man ser bort fra, at vi står i en for vort land meget svær tid, så hvad er det så den her regerings sådan fortælling er? Nå, men jeg mener grundlæggende set fra mit perspektiv, og det som jeg synes giver mening er at sige, at vi kan levere på nogle opgaver, som vi ikke har kunne løse fra Socialdemokratisk side i rød blok. Altså, og det handler om bryde den sociale arv, sørge for igen, vi har social mobilitet i Danmark, sørge for, at vi får et samlet uddannelsessystem, som hænger sammen, og hvor vi også levere, hvor det ikke kun er dem, der kommer fra, som det er i dag, dem, der kommer fra hjem, hvor man tjener mange penge, der også får noget ud af uddannelsessystemet, men det også er alle andre. Der mener jeg, der er en altså, åbenlyst stærk opgaveløsning der. Men det er klart, altså, vi har ikke, jeg har jo heller ikke på samme måde som boligminister, havde jeg jo nogle også meget ideologiske opgør med kapitalfond og så videre. Det er klart, det er jo på en anden måde nu. Altså, der er der jo flere forskellige regeringer, som ikke nødvendigvis, hvis vi skulle genindspille Blackstone-diskussionen, så ville det nok være på en anden måde, end det var for 3 år siden. Det er der ingen tvivl om. Altså, det er præmissen, altså, men jeg mener også, så er vi tilbage ved udgangspunktet. Altså, jeg mener, der er nogle problemer, der var uløst med rød blok. Jeg mener også, at det flertal, vi kunne have haft, havde også været et spøjs flertal. Altså, vi havde 87 mandater på hjemlig politik. Altså, så havde vi 90 til at udnævne statsminister til forsvarspolitik og udenrigspolitik, men på alt, der var inden for selve Danmark, uden Grønland og Færøerne, der var der jo ikke et flertal, altså. Ja. Skal vi gå videre til det sidste emne? Vil du sige noget om Ukraine, eller skal jeg indlede?
Sidst vi diskuterede sammen, Kåre, i et andet ministerium, der kan huske, vi snakkede om, sådan, hvad sker der, hvis sådan alle forsyningskæder bryder sammen, og hele globaliseringen bliver rullet tilbage på grund af en eller anden mega-event. Og det har så ikke været krig i Ukraine, men den er der trods alt derhen af med stigende inflation og så videre. Noget, der også er sket de sidste år, det er jo, at Danmark er gået fra at være, ja, måske en, der prøvede at stå på den rigtige side af historien, til at være helt fremme i bussen i forhold til støtten til Ukraine. Vi har foræret hele hærens artilleripark væk til ukrainerne. Jeg plejede jo at sige, at Danmark har jo været en periode for første gang siden senmiddelalderen, hvor hæren ikke havde kanoner, og det har vi så ikke nu igen. Ja, nu får vi så de israelske. Samtidig så fandt man 100 gamle Leo-1-kampvogne stående nede i stedet Tyskland, som man er ved at sætte i stand og sende til Ukraine. Og det, jeg synes, det er fremragende. Jeg synes, kun Danmark kan støtte for lidt, så at sige. Men hvad, kan du, er det noget, man diskuterer i regeringen, det her? Er det noget, der er konsensus i? Er det noget, som Moderaterne og Venstre også synes, at naturligvis skal Danmark være helt fremme i bussen sammen med lande som England og de baltiske lande og Polen i forhold til at støtte og ikke stå på hold med for eksempel Tyskland og Frankrig, som man måske historisk i højere grad især Tyskland har orienteret sin udenrigspolitik efter. Og i øvrigt, så har vi jo også sådan nogle F-16 fly, som står og skal, jeg tror endda, vi prøver at sælge dem til, er det Argentina eller andre, der har vist interesse for dem. Den kunne man da sådan set godt sende østover, hvis det skulle være. Ja, altså, jeg oplever, altså, ja, der er jo kæmpe opbakning, men det er klart, altså, det er jo nogle gange sådan, den diskussion har nogle gange været lidt som klimadiskussionen i sidste valgperiode, altså, når man lige havde vedtaget det mest ambitiøse klimamål, og alt muligt, så sagde folk, hvorfor er der ikke mere, eller sådan noget. Og jeg synes, så er altså, blogger og podcaster, der ja, er mere. Ja, altså, den eftermiddag, hvor vi forærede hele det danske artilleri væk, så var spørgsmålet ikke, okay, hvad koster det egentlig, eller kan vide, hvor mange penge, og hvor lang tid går der, før der kommer noget nyt. Så var spørgsmålet, hvorfor har I ikke fået noget mere væk? Eller sådan. Det er også godt. Fint, at folk holder politikerne i ørene. Tyskere, eller hvad? Nej, jeg synes bare, at det var det i 1510'erne, eller sådan noget, man første gang fik kanoner i den danske hær. Altså jeg tror, der er fundet skibsbrag. Det er faktisk ikke en kanon. Er det en haubitser? Ja, dem, man har foræret væk. Er det ikke en kanon? Nej. Nu må du lige følge lidt en, med, en Kåre. Kanon er jo en, der er også noget med længden på rør, sådan set, men kanon er jo en, der sådan skyder direkte på målet, mens en haubitser skyder ligesom sådan en krum bue, ligesom en motor for eksempel, men altså i praksis en kanon på et skib for eksempel, de skyder der ikke. De skyder også. Sige, du skal ikke gå ind i den diskussion på et eller andet tidspunkt, så er der en der kommer til at sige tank og så brænder det her fuldstændig af. At sige at det er en haubitskanon, ikke? Det svarer til at sige at noget er en spadeskål. Altså du skal tage, jeg sagde bare en kanon. Jamen så er det samme som at kalde en skål på en spade. Så har vi har de her tanks med lavfødder og camouflage. Præcis, ikke? Som også. Vi bruger jeeps, og vi bruger camouflage. Jeg skulle lidt på og lavfødder. Fordi jeg er lidt på dit hold, Kåre. Jeg er også bliver lidt hvidglødende, når folk bruger forskellige begreber, men jeg synes også, det er jo ikke interessant, hvad nørderne taler om. Så bare bruge de ord, som andre bruger. Så derfor ser jeg også artilleri, og jeg flyner ikke, når folk kalder det en tank og sådan ting. Det er tænkt sig en haubitser. Well, that's a lie. Men, okay, det er måske lidt løg. Men lad os bare kalde dem kanoner. Det er i princippet også. Jeg har faktisk hørt, der nede i Slagelse, der er noget, der hedder Panzermuseum East, hvor jeg har været tre gange med min dreng. Jamen, det er, fordi han har sådan nogle, det er sådan en østblok. Kampvogn, han har fra Tjekkoslovakiet og sådan noget. Jeg tænkte, fordi det lå på Sjælland, så skulle der også være et lidt Jylland. Nej, det er sådan nogle øst, der er en masse fede østblok bæltekøretøjer og sådan noget. Det var rigtig sejt. Ja, det var det. Ja. Nå, men hvad hedder det? Han har en gammel, sådan et russisk gunship stående, som nu de har ringet efter. Mm. Det er jo meget vildt. Når de har ringet efter? Eller hvad? Nogen fra et eller andet. Fra Rusland? Nogle ukrainske. Nogle ukrainer. Ingeniører, de har hørt eller sådan noget. Så de ringer og sagt, du har sådan en gammel Heinz stående. Mm. Og så er de kommet for at tjekke, om de kan få nok at flyve igen. Ja, det synes jeg sgu er vildt nok på en eller anden måde. Altså, den står der i museumsgenstanden. Den har stået der i 20 år, nede i hans baghave. Men var nogle af de der leopardkampvogne, var det ikke også, var det ikke sådan, de var vel også nærmest på vej på Krigsmuseum, var det ikke? Jo, stort set. De var solgt til en eller anden brugt kampvognsforhandler i Flensborg faktisk, hvor der står åbenbart helt ufattelig mange, som de er i gang med at sætte i stand. Så han skal ham der F-16-fly, hvornår? Ja, det ved jeg. Jeg er ikke, jeg er sgu ikke nede i beslutningsprocessen på det der. Altså, så jeg ved det ikke, men jeg tror, vi er ret godt foran, tror jeg, i forhold til sådan vores størrelse og sådan noget. Nu ved jeg godt, der er Litauen og nogle andre, der er foran os, men sådan set i forhold til
hvor langt vi ligger fra Ukraine, og i forhold til vores størrelse, så synes jeg egentlig, vi er okay godt med. Altså, men det er klart, selvfølgelig, vi vil jo gerne have, at de vinder krigen og er selvstændige og alt det, så der er jo ikke... Men det, jeg tror, det er lidt længere processer end sådan lige spørgsmålet i en podcast, når man skal sende sådan et flystel afsted. Men Kåre, vi hører dig ikke afvist. Nej, men det er heller ikke mig, der beslutter det. Jeg ved ikke, om jeg har noget, man kan slås med. Nej, men altså, hverken Jacob Ellemann eller Troels Lund har inviteret os på smørbrød. Jeg har nogle vagter over på Kærshovedgård. De er vant til at gå hårdt til den, men jeg tror, det er sådan det mest militante, jeg kan stille med inden for mit ressort. Men Kåre, altså i forhold til, jeg tror ikke, der er nogen, der underkender, at Danmark med sådan en amerikansk præsident-kliché sikkert puncher above its weight i forhold til vores leverancer af udstyr til Ukraine i forhold til hvor meget vi selv har. Men et andet spørgsmål er vel, altså vi den sådan generelle danske indenrigspolitiske oprustning og vores evne til at opnå NATO's 2%-mål. For der må vi jo sige, altså når vi ser på, hvordan det udvikler sig rundt omkring i landene omkring os, altså så er Danmark jo ved at ligge nummer chok i forhold til det. Altså jeg så, Rumænien kommer nu til at ligge markant over Danmark i forhold til investeringer i forsvaret. Tyskerne kommer op på over 2%, hvis ikke i 2024, så antageligvis i 2025. Nå, ja, det går hurtigt så. I hvert fald den debat, de har. Altså det er også det, jeg ikke forstår, fordi det synes jeg flugter spektakulært dårligt med den her krisefortælling at sige, prøv at, nu har vi altså samlet partierne, vi kan tage de svære, men nødvendige beslutninger, og så skal vi samtidig høre på, at det er super visionært og ambitiøst, at man kan nå op på det her 2%-mål, som man forpligtede sig til, hvad, i 2012, hvad, 18 år senere, ja. Ikke? Altså, hvad er det, fordi Finansministeriet ikke giver lov, eller hvordan hænger det sammen? Nej, det er fordi, det er hundedyrt. Altså, ja, men det er jo derfor, at nu mister du jo en fridag ude i en kolonihave her. Altså, det er kun godt for os i Weekendavisen, fordi når tingene er der fri om fredagen, så skal vi arbejde dobbelt så hurtigt der fra mandag til torsdag. Så. Ja, hvem der bare skulle skrive en artikel om ugen. Hørt. Men jeg vil godt sige... Nej, men alvorligt talt, selvfølgelig kunne man gøre det hurtigere, altså, men det er jo en prioritering, altså, og det koster kassen. Altså, det råderum, vi har frem mod 30. Altså, militæret tager en meget, meget, meget stor del af det. Altså, men, og så er der sådan en masse tekniske ting. Hvad med det rumænske råderum? Jeg sidder og tænker, altså, jeg kunne godt forestille mig, at der var nogle nedskæringer på de overførste. Jeg kender ikke det rumænske forsvarsbudget. Altså, men jeg tror også, og så er der også altid sådan nogle afgrænsninger af, hvad hører med, og hvad hører ikke med. Og sådan. Jeg ved ikke, hvordan der er sådan en NATO-standard for, hvordan man sammenligner det. Men i USA for eksempel har man jo også universiteter og sådan noget, som er under forsvarsbudgettet. Jo, men jeg tror, man kunne trække temmelig meget ud af det amerikanske forsvarsbudget i forhold til brug af BNP, og så stadig få det til at være markant større end de danske. Jo. Og der er vel et eller andet lidt... Altså, jeg synes, diskrepansen mellem krisefortællingen, og at det netop er, fordi vi står i en så alvorlig situation, man nu skal lave den her samlingsregering, og så ligger vi stadigvæk og roder absolut ned i bunden af alle vores NATO-allierede, under den første sådan større territorialkrig i europæisk historie efter 2. verdenskrig, ikke? Ja, men altså, der er ikke, jeg kan jo ikke sige andet, Mikkel, end det. Altså, at hvis man så tog, det kan man måske godt implementere det mere og hurtigere, selvfølgelig kunne man det, men det ville så også bare koste mange flere penge. Altså, nu har vi rykket det frem til 30, og det er sådan noget af det, som blandt andet gør, at vi har brug for noget ekstra finansiering. Og det er jo ikke fordi sådan... Nu havde vi en diskussion, før vi tændte her, om hvor mange der var til demonstrationen anden dag på Slotspladsen. Men uanset hvad, uanset hvor mange der stod der, så har det jo ikke været sådan en ubetinget begejstring hele vejen rundt. Men er det jo ikke netop, det, der er det fantastiske? At I kan tage de nødvendige, hårde beslutninger, der koster dyrt, men som man i bagspejlet kan overbevise befolkningen om. Selvom de måske, man kunne jo nævne i lighed med store bededage, ikke synes, at lige for i den indeværende situation, at det var det bedste initiativ, så kan man satse på, at om et par år hen ad vejen, så sidder de og tænker, ligesom opførelsen af Storebæltsbroerne, eller Musikhuset i Aarhus, alle mulige andre ting, som folk var vildt utilfredse med, dengang de blev planlagt. Ikke? Så kunne folk sådan på bagkant sidde og tænke... Hvis man først har fået et spark i kuglerne, så kan man lige så godt tage et mere. Så kan man sidde og tænke, hvor var det fantastisk, at vi var en fremsynet regering, der sørgede for at løfte i flok i en alvorlig situation. Ikke? Altså, jeg kan da godt komme med nogle idéer. Man kunne kigge på den hjemmeboende SU, man kunne kigge på SU på kandidatuddannelsen. Der er rigtig mange gode idéer. Vi kan kigge lidt på finansiering af dagpengesystemet, ikke? Altså, det er en midterregering. Ja. Altså, det er jo selvfølgelig rent om, hvis man først har fået et meget hårdt spark i kuglerne, så det næste spark har ikke lige sådan samme smerteeffekt. Jeg har prøvet at blive sparket i kuglerne, men en, jeg var på at slås med, ikke i andre sammenhæng. Men, ja, det må du lige fortælle lidt mere om. Har du aldrig gået i skole, Søren? Nå, altså, det var i skoletiden. Ja. Ja. Nej,
jeg var kun i to slåskampe, tror jeg, hendes skole. Jeg har engang set slås, Søren og Mikkel slås. Lidt for sjov, men man kunne også godt mærke, at der var... Var der mudder? Jeg tror det var mere brydning. Og, men jeg er sådan brændt barn, ikke så meget af, hvad hedder det, Taliban, men i høj grad sådan af McKinsey og Finansministeriet. Jeg køber argumentet om, at du kan ikke bare gå ud og købe noget, fordi alle køber lige nu, og man vil gerne have mere udstyr. Men det er også min opfattelse, det er i sidste ende dem, der bestemmer det danske forsvar. Det er faktisk ikke forsvarsministeren, fordi han er en eller anden blanding af indkøbschef og pedel. Det er Finansministeriet. Og det Finansministeriet gerne vil have, de vil gerne have én... kan vi kalde det en kamufleret tank med hvad hedder det, styrker, eller hvad den skal være. Men det skal koste hele budgettet. Det skal koste alle pengene i hele verden. Ja. Og så skal den kunne betjene sig en pedel sådan i weekenden, der lige kan smøre den eller sådan ting. For det må ikke gå ud over arbejdsudbuddet. Fordi det værste, man kan gøre ved unge mennesker, det er at sætte dem til at dygtiggøre sig i en tidlig alder. De skal i stedet for at stå på en eller anden tankstation og lange Prince Light over disken eller sådan ting. Fordi det Finansministeriets regnemaskine siger en god idé. Altså, kunne det her ikke være den socialdemokratiske mulighed for at sige, ja, vi investerer i forsvaret, men det er jo ikke sådan flere flyvemaskiner eller tanks eller sådan ting. NATO, sådan må man heller ikke sige flyvemaskiner? Nej, det må du heller ikke. Det er også lige meget. Men unge mennesker, der lærer noget fra en tidlig alder, altså jeg siger ikke, at forsvaret er det godt advare imod, bliver sådan et sted, hvor du tager de der 35.000 eller 45.000, der ikke lige er i gang med et eller andet fornuftigt, og så losser du alt sådan dem der ind. Men jeg kan simpelthen ikke se, at det at dygtiggøre unge mennesker i en tidlig alder, det kunne vi altså godt bruge nogle flere penge på, og det tror jeg vil have nogle dynamiske effekter efterfølgende. Og det kunne måske endda være en socialdemokratisk holdning. Jeg vil så have på konstablernes vegne jo nogle forslag, man kunne genindføre CU'en, for eksempel altså den civile uddannelse, sådan så at når konstabler bliver for gamle og for fede til at være konstabler, så kan de videreuddanne sig til noget andet. Man kunne begynde at udbetale overarbejde, fordi at det at sige til unge mænd i start 20'erne, at de kun må arbejde 37 timer om ugen og skal afspacere resten, det er relativt dumt, fordi de kunne faktisk godt bestille noget mere. Så jeg synes faktisk, der er mange steder, hvor man godt kunne investere mere i mennesker, og måske lidt mindre i materiel. Hvis man ikke ved det, så har Niels har faktisk været i militær. På Bornholm, ja. Okay, ja. Det er en godt bevaret hemmelighed i udstuden. Ja, det er. Maja Ellemann, vi er ikke meget for at snakke for det. Var den store sponsor derovre, men det er måske hemmeligt endnu, men nej. Men alvorligt talt, altså, jeg mener, at det er et stort problem i vores samfund, også med alt det stress og, trivselskris og så videre, som der er. Altså, handler også grundlæggende om, at der er rigtig mange unge, der aldrig får mulighed for at opleve andet, end at sidde med deres bøger. Altså, nogle er 27 år, før de prøver at være på en almindelig arbejdsplads. Og det tror jeg generelt set i vores samfund, både hvad angår militæret, og det at komme ind som værnepligtig, men også fritidsjob og skolepraktik og så videre, er sundt, altså at folk får de muligheder. Der mener jeg også, der har været allerede meldt ud omkring værnepligten, at den skal udvise i dag. Er det jo en frivillig ordning primært, så vidt jeg husker. Jeg tror ikke, der er så mange, der bliver klemt derind længere. Nej, det er stort set. Måske er det enkelt uheldigt. Altså, så det tror jeg, det er sundt. Altså, jeg tror også altid, jeg har haft det udgangspunkt, at når man har et forsvar, og som selvfølgelig i sidste ende har til opgave at slå folk ihjel og så videre, forsvare territoriet og alle de ting der, altså så er det jo sundt, at der også kommer nogle forskellige slags mennesker derind. Altså at det ikke nødvendigvis kun er dem, der søger det meget, som kommer der, men også at der er nogle andre mennesker, som kommer ind i det system, ligesom i alle andre steder. Det er sundt at have en blandet gruppe. Altså det kan godt være, det lyder sådan lidt idealistisk, men det tror jeg giver mening. Altså, nu kender jeg ikke, jeg har jo aldrig selv arbejdet på kaserner eller nogen steder, men det som blandt andet medlem af HKF siger til mig, det er jo, at de har en oplevelse af, at der er blevet skåret meget af deres vilkår og så videre hen over de sidste 10-15 år. Altså. Og det er klart nok, selvfølgelig ligesom mange andre steder i det offentlige, skal man se på, hvad skal man gøre for at holde på folk. Altså, sørge for det kan jeg forstå i hvert fald et problem. Jamen, den er med overarbejde. Altså. Jeg kender der unge mennesker, der sidder og hiver shots ned i Rønneby, eller sidder og spiller computer om aftenen. De kunne da godt være ude og være på øvelse. Og de tjener ikke særlig meget timen, så det er ikke det dyreste at sige, nu er der bare 80 timers arbejdsuge for konstabler.
Ja. Men jeg vil gøre noget ved arbejdsudbuddet. Det er hæftigt. Det er hæftigt. Skal bare komme tager pengene. Du, tager du noterkort? Ja, ja, men jeg tror, jeg er lidt uden, det er lidt uden for mit revir, men altså... Og når vi er i gang med det, Sirius-patruljen, har du lagt mærke til, at de kun har det danske flag, og de har ikke det grønlandske? Hvad er din holdning til flagplaceringen? Skulle man også have et grønlandsk, og skulle det i givet fald være over eller nedenunder det danske flag? Altså, jeg har jo ret stor erfaring med Sirius-patruljen, efter jeg har set sidste sæson af Borgen. Så på den måde har jeg jo sådan oplevet, hvordan de er i nærkontakt med russiske specialstyrker. Så jeg tror, jeg er 100% i stand til at udtale mig om den dagsorden. Ja, og burde de ikke få Krav Jacobsen-gevær? Det er jo en dansk-norsk... Ja, det er massen rekylgevær. Kan vi ikke få det? Jo, det burde man jo også, ja, i stedet for, at de skal have den der amerikanske gevær fra 1. verdenskrig. Det vil give dem vores eget... Ja, så gør noget godt for beskæftigelsen, som man siger. Ja, det bliver smukt. Men altså, en ikke længere ung konstabel, en fed, gammel, afdanket overkonstabel, kan jo drømme. Det kan vi jo alle sammen. Men tusind tak til dig, Kåre Dybvad, for at have budt på smørbrød og diverteret os med indsigt i den i vores land så alvorlige situation. Hvad hedder det? Midterregeringen, der skal løse problemerne og tage alle de los i løgne, som der kommer deraf. Jamen, det var hyggeligt at have på besøg. Grønne, det der er fra 60'erne. Og der har du fødevarer lige flyttet ud, men så er der miljø, og så sidder der erhverv og en masse af vores folk. Men det er ligesom, det her sådan den samlede, det her konkret, hvor vi er, hedder det Vyrenbergs Palæ, Slotsgade 10. Men det hænger ligesom sammen, det hele. Jeg kan gå fra det ene til det andet, uden at komme på gaden. Uden overhovedet at skulle på gaden. Og så derovre, det er provianbygningen, den del af Folketinget. Men det her det er fra 1700-tallet, så det er sgu en gammel en. I princippet kan man, når vi går ud, gå helt vejen ud, og så ud af Finansministeriet. Ja, de er altid søde vagterne i Finansministeriet, de er meget nemmere at komme. Det er også der, hvor de har, det er alle chaufførerne sidder. Ja, de har løbet, om hun byder på kaffe. Ja, det er noget, ja. Hun lige flyttede ind der. Sundhedsministeriet flyttede ind her. Fødevareministeriet, som lå der, de flyttede over i Sundhedsministeriets bygning.